Sæt dig godt til rette på stolen, så du sidder med en fornemmelse af værdighed og vågenhed. Luk øjnene og bring opmærksomhed til dette øjeblik her i Skostrup forsamlingshus. Læg mærke til stolen under dig, lydene i rummet, og mærk stemningen i rummet. Mærk, hvilken stemning du selv er i, lige nu, i dette øjeblik. Mærk den kildrende fornemmelse af spænding, boblerne i maven. Nyd øjeblikket og lov dig selv, at du de næste 45 minutter vil bringe fuld opmærksomhed til alle showets øjeblikke. Vend nu din opmærksomhed mod dette års revy. Bøj armene i en vinkel på 90 grader og gør klar. Tag godt imod årets Skostrup Revy 2014. Når det føles lidt som om, at livet er en fest, og du kun møder modstand på din vej, skal du vide, vi stiller op med vores revy og holder fest, fordi vi ved, at det vil gøre noget godt for dig. Når din kat løber væk, og dit drivhus bliver knust, bliver vi solen skinne kærligt på din vej. Tag dig med ned i skuret til revy med kærlig knus, fordi vi ved, at det vil gøre noget godt for dig. Fordi vi ved, at det vil gøre noget godt for dig. Når rygterne er for og bussen væk, mynderiet tager til, og skuden er trukket læk, så vi klar ved og sætter alle sejlene til. Og igen på ny at lave revy om vores skønne by. Vi vil vi altid vil gå igennem byen og vand, for at servere jer med nyt fra solen. Vi troede vi gå galt for os, mens det kun falde os. Så står vi her langt om længe med Skostrup Revy. Med Skostrup Revy. Hvis du knokler hele ugen, løber stærkt og stresser op, savner ferie, rødvinsduft og sommerregn, står vi klar med blid massage, varme bade og et vin, fordi vi ved, at det vil gøre noget godt for dig. Så er det nu, er du klar? Elevatoren er parat til at tage dig med på tur i vores sov. Giv et glimt af en verden fyldt med varme og kulør, fordi vi ved, at det vil gøre noget godt for dig. Fordi vi ved, at det vil gøre noget godt for dig. Når rygterne er for og bussen væk, mynderiet tager til, og skuden er sprunget læk, står vi klar ved og sætter alle sejlene til. Og igen på ny at lave revy om vores skønne by. Vi ved vi altid vil gå igennem byen og vand, for at servere jer med nyt fra sovne. Vi troede vi gå galt for os, mens vi kunne falde os. Så står vi her langt om længe med Skostrup Revy. Med Skostrup Revy. Vi blev engang spurgt, hvilke 3 ting vi ville tage med, hvis vi skulle forlade Skostrup. Og hvis vi skal være helt ærlige, så er vi fuldstændig ligeglade med de 2 andre. Vi skal bare have vores elevator med. I vil vi altid vil gå igennem byen og vand, for at servere jer med nyt fra solen. Vi troede vi gå galt for os, mens det kunne falde os. Og så vi her langt om længe ved Skostrup Revy. Når rygterne er på og bussen væk, mynderiet tager til, og skuden er trukket læk, står vi klar ved og sætter
Nej, jeg tror, det skal vi lige køre ned. Helle igen, eller? Ja, goddag. Der kan godt være 2. Ja, sådan. Bilen lige kører. Det venter lige. Ja, blink. Værsgo. Blink. Så siger det blink. Blink. Og det er helt hurtigt. Ses. Hov. Ja, hallo? Jeg hedder Gabi. Ja, det er jo mig, der står nede i jeres letkøb, ha? Ja, jeg står jo her. De skal lægge de her ned. Ja, de er jo egentlig ikke så dumme, men de skal passe på. Det er mig, der står i jeres letkøb. Ja, og det er jeg rigtig, rigtig glad for. Jeg kan godt lide at stå der og betjene turisterne. Og det gør jeg jo sådan. Og det er rigtig godt, fordi så kan jeg jo få praktiseret mit danske. Men jeg glemmer jo aber auch heller nicht det Deutsche, vel? Ja, det er rigtig godt. Og så er jeg bare så glad, fordi Karina, hun er min chef. Og man kan du til hende sagen, det er bare ganz vildt. Man kan du til sin chef sagen her i Danmark, det er rigtig godt, ja. Aber jetzt, ja, så er det jo lidt sådan, at ja, der er jo ikke så viele turister mere. Men så har vi fundet på noget nyt. Vi har fundet på det familiekonto, og det er bare aber echt gut. Ja, så gut. Og så kommer alle de kinder med de mutti og de papi, og de kaufer i butikken. Det er så fint, jeg har så travlt, når jeg står deroppe, ja. Efter den familiekonto, vi kan næsten ikke følge med. Nej. Har jeg sagt, at jeg kommer fra Ugerslev? Nej? Altså i Ugerslev, der har de jo også så en revy, ikke? Ja? Ja, jeg har været ind og set, men jeg har det så lidt svært med den danske humor, så. Altså, jeg ved aldrig rigtigt, om jeg skal grine, eller om jeg skal græde. Det er nemmere i Tyskland, der er vi mere så stift, hva? Så det er lidt svært med mig. Men så kom Karina, hun kommer så til mig den anden dag i butikken. Så sagde hun, du Gabi, skal du ikke med ned til Skostrup Revy? Skostrup Revy? Så jeg bare, kan de da skrive om her i Skostrup, ha? Jamen Gabi, det kan være, de måske laver så en sketch med dig. Ja, du har jo sådan en komisk accent og så. Der blev jeg faktisk virkelig nervøs. Hvad kan de finde på at skrive om mig? Så tænkte jeg men Gabi, ganz ruhig, de er jo syse herude i Skostrup. Nej, så det kan ikke gå helt galt. Nej, det giver nok, ja. Ja, jeg bliver altid nervøs. Og nu blev jeg nervøs igen. Jeg hørte nogen derude. Kunne I høre det? Det var så en bange. Jeg tror, det var en jæger. Der er rigtig mange jægere her i Skostrup. Det er der. Og de kommer op i butikken, og de kaufer Jägermeister. Jeg siger jer, ja. Måske Jägermeister, og en mere helt tiden Jägermeister. Ja, og der kommer de op med de hunde. De har viele hunde, jagthunde her. Men det er faktisk okay, fordi jeg kan godt lide hunde. Jeg har selv hunde også, ja. Altså, jeg går tur med den, og jeg går til hundetræning hver onsdag. Går til hundetræning. Og der er også her i Skostrup, der er så en pointer. Så en skønne hund med de lange beine. Og der kommer den med hende der Michelle. Og hun har også så lange beine. Og der ser jeg så komisk også, ne? Ja. Men den er snel. Den er virkelig snel, den pointer. Og der vil jeg sige, snel, ganz wie min chef, Karina. For hun er helt vild. Hun laufer hver tag von Skostrup bis Borkense. Ja, hun er så snel. Og så står jeg jo der, jeg snakker med mine kunder. Vi står og snakker i butikken. Jeg kan godt lide at snakke med mine kunder. Så står vi der og snakker, og så pludselig, und dann sagen wir, was war denn das? Das war ja Carina Express, ne? Ja. Das war nur Spaß. Das war nur Spaß. Also ich kann Spaß machen, ja. Kann jeg godt. Ja, kan jeg godt. Faktisk. Så det er ikke spaß det her. Det er rigtig alvor. Faktisk har jeg fået en rigtig god idé.
Og kan I nu holde på en hemmelighed? Kan I det? Godt. Og det her det er en forretningshemmelighed. Jeg har lige sagt lidt til Karina og Brian, men... Altså, jeg tænker, her i Skovstrup, hold da op, der er mange fasaner, der har jeg set. Hver gang jeg kommer kørende i min lille bil, og fasaner, man skal passe på, man skal bremse op. Det er helt vildt. Og der er jo også viele jægere. Så hvorfor laver vi ikke så en fasanjagttag? Det kan vi gøre. Så kan vi få alle jægere til at gå ud og skyde de der fasaner. De kan tage fasanerne med op i butikken. Og der kan vi jo have alle de kinder. Der kan de stå, og de kan hive alle de der feder ud af fasanerne. Og måske lidt hårdt arbejde, men det kan de gøre. Og der kan vi give fasanen og de federen i en butik sælgen. Og det, jeg tænker, hende der Helle der, hun kan da også de der federen i sine blomsterdekorationer bruge. Jeg snakker altid og alle som immer, og nu skal jeg tilbage. Jeg faktisk så de her flotte græskammelonen her, de er faktisk fra min egen have, ja, de er biodynamiske. Jeg tænkte, vi kunne sælge dem i butikken. Så vi ses i Letkøb, okay? Ja. God dag!